Det, du skal være vidne til nu, er det mest vanvittige, det mest hæsblæsende, det mest sindssyge, der er kommet ud af 2020. Europa er nu hårdt ramt. Det bliver et roadtrip igennem Danmark i et forsøg på at vinde retten til at kalde sig kongerne af de danske landeveje. Gud bevarer Danmark. Når reglerne er simple, score pointen ved at løse så mange af de 200 challenges som overhovedet muligt. Alle knep gælder. Det her er Liftoff.